Det jeg nu vil, det er, at jeg vil searche manden, samtidig med, at jeg stadigvæk har sikring på ham. Jeg vil forklare nærmere, hvordan jeg gør. Inden man går hen til manden, så beder man ham om at stikke sin arm ud til siderne. Gør det. Når man så går hen til ham, så er det vigtigt, at man stiller sig bagved og får et ben ind mellem hans ben. For i det tilfælde, at hvis han nu begynder at være fjendtlig over for mig, så kan jeg med det samme gøre sådan her. Bare stop. Men også sådan her, så kan du searche sådan her, samtidig med at han stadigvæk har sikring. Så searcher man ned langs kroppen på den side, man nu står i, og husk at komme op og ned og kontrollere sokker. Når man går tilbage, så går man rundt om sin sikringsmand for at tage den anden side. Og det samme gør sig gældende ligeledes herovre. Man stiller sig, og så searcher ham på den side, man nu er. Havde manden haft hat på, så skulle den også kontrolleres.